Jeg har tænkt mig at prøve at se, om jeg kan tænde mig bare virkeligheden en lille bitte smule, så I folk ude i YouTube-land kan få at se, hvordan mine tvangstanker kører, når det er personer, det drejer sig om. Jeg kan prøve den her. Alle mennesker at have kanke hen. Det er bare en af dem. Og hvis I kan forstå, at den er skide møg irriterende, så kan jeg også godt forstå, hvorfor at jeg ikke kan holde ud af, hvad den jeg er. Det var bare en. Så kan vi prøve at tage en anden en, der hedder sådan her. Hvad har du med dem af, Happy Kansas? Er en guys must not have not tested. Og så er det, så plejer jeg at sige, værsgo at skrøde hjem med dig, Inga Madsen. Værsgo at skrøde hjem med dig og din store røv. Fordi der er nemlig en ting, der er lidt vigtig i det her, det er, at Inga eksisterer i virkeligheden. Det er faktisk der, problemet er. Inga eksisterer i den virkelige verden. Og ja, det er lidt beklageligt. Men hun forstod ikke at varetage mig. Og hun forstod ikke at lytte. Og dermed blev jeg så rasende på hende. Så jeg har svoret mig selv i helvede, at jeg aldrig nogensinde vil snakke med Kælling Inga Røv Madsen mere. Og jeg kan overhovedet ikke på nogen måde lide hende. Så hun kan tage sin store røv, og så kan hun gå til helvede, fede så. Så I kan nok høre, at det her, det er tvangstanker, og så rigtige tanker ind imellem hinanden. Så den er lidt svær, men ja, sådan er det. Nu stopper vi lige, fordi at jeg har lige brug for en pause.